selv taget mit orkester med, man havde ikke bedt Susanne Lane om at bære sit eget orkester lige der i væk. Hvor du af, Ivan, din lille pungrette? Ved du hvad, jeg skal nok have den lidt højere op, som vi plejer at sige derhjemme. Ja, sådan der. Hallo, kan I høre noget? Ja, det gør. Korrekt, kan de se mig bag ved det her mikrofonstativ, unge mand? Det kan de godt. Korrekt, jeg kan dag, mine damer og herrer, kan vi høre nede bagved? Ellers er der teleslynger til sådan under stolene. Ja, mit navn er for Gud ved, hvilken fyringssæson Erna Iversen Kakkeland på en skole. Og jeg var jo egentlig gået på noget, der ligner et otium. Og der lå jeg og rydde lidt op i nogle bakker heroppe lidt østpå. Men så mødte jeg jo Ivan, den lille potente pungrotte, der står lige bagved mig her. Og så stod han med sine azurblå øjne, og så kunne jeg ikke stå for det, da han spurgte, at jeg kunne komme her og holde en tale de næste halvanden time 1. maj i Sverige. Og der er jo så ubegribeligt mange emner, man godt kunne tænke sig op. Jeg fører i den her sammenblanding herovre. Kan vi have den i familiepleje dernede? Hvor kunne de også lave tøj dengang? Ja, sådan jeg kan. Mine damer og herrer, tager vi billeder nede? Så tager jeg. Er vi klar? Jeg har også et modelbyrå, det hedder Stjerner Models, men det har jo ikke noget med aften. Goddag, inde ved siden af en sniger, kom indenfor. Der er endnu ledige pladser her på de knaldrøde raketter. Kom indenfor. Ja. Nå, de her damer og når jeg sådan set er kommet til en tur til Bornholm, så er det fordi, at vores allesammens forsvarsminister, Traktor Trolex Lund Poulsen, er ved at slippe 5.000. Går det for hurtigt? Hvis der er nogen for Dansk Folkeparti, det har jeg sagt de sidste 30 år, så tæller jeg gerne langsommere i hjemmeklasse hver tirsdag. Nå, men altså, Traktor Trolex er ved at allokere omkring 5.000 soldater herude på en plejemark, for lige at passe lidt på Bornholm, og så være klar til lige at rykke østpå, når ham den lille lystmutter derovre, han kommer lidt for godt. Og det vil sige, så har han ringet Traktor Trolex, at jeg kunne komme og hjælpe og give en hånd med mere for alle soldaterne op af sengetøjet, som sådan en slags nutidig Vera Lyn. Er der nogen, der kan huske Vera Lyn? Jeg kan se, der er på enkelte derude for før mørklægning, ikke sant? Ja. Vera Lyn var altså en amerikansk sangerinde, der hun så også lidt fiks ud. Og hun gik altså rundt og sang sange for soldaterne for at få dem op af sengetøjet. Og det er sådan set det, jeg også skal ud og gøre, naturligvis med samtykke. Det må vi aldrig glemme. Nej, der skal jeg altså ud og flå bare ved sengetøjet. Og når nu jeg var herovre, så faldt jeg over et begreb, jeg synes, det var meget interessant. Det er noget, man har begyndt at skulle plante en masse skov i Danmark. Der er et begreb, der hedder skovrejsning, og det synes jeg lød meget, meget interessant. Nå, men i alle fald, nu er jeg så kommet herover, og så spurgte Ivan, når nu jeg var her, om jeg lige kunne komme og se det fiks ud og holde en lille sammenhæng. Kom nærmere, undskyld, jeg startede før de kommer. Nu kommer der 2 indfødte, kan jeg se. Jeg troede, vi havde aftalt, at vi ikke hæklede vores adetøj. Kom ikke for mig! Nej, sig dog en trikotage. Så enkelt kan det gøre, når hele prioriteringspælene bliver spadet ind der. Nej, nu skal I se. Jeg syr også selv mit tegn. Nu skal I bare se. Altså, Ivan havde sådan set bedt mig om at komme og holde en 1. maj tale. Og hvis det havde været sådan lidt mere business as usual, lidt mere, hvad kan man sige, sædvanligt, så var det jo nærliggende at kaste sin spæde dukkekrop op på en ølkasse og sige, kammerater, klassekampen starter klokken 1, grillen starter klokken 2, og de knaldrøde raketter afsynger brødre våbne lyne klokken 3, og så knalder vi røde pølser af klokken 4, og røde pilsner i klokken, og så er vi også røde udenpå klokken 4:30. Det var ligesom business as usual, men mine damer og herrer, verden er ikke helt business as usual. For vi har altså en verden herude, der ser, om jeg så må sige, en smule mere kreativ ud, for at bruge det begreb, end den har gjort i meget lang tid. Vi har herovre en del kilometer herfra, den vej, jeg har lige gået kompasset efter, der har vi en orange smadremand, der ligesom er kommet indendørs. Og ja, vi kender godt alle sammen selvbrugersjamøren derovre fra, ikke? Han har fået sig en legekammerat, Elon Musk, ham kender vi godt, ikke sandt? Han er ved at lukke hele den offentlige sektor derovre i USA. Han er blevet sådan en slags Elon lukkemuskel. Og for Donald Trump at få lukket hele lortet ud. Og det ser jo sådan set meget sort ud i øjeblikket, for hvis vi lige kigger
bag ved dem, lige bag ved deres kogeøfru, lige derovre, mine damer og herrer, der har vi den lille lystmorder. Og ham Putin, han står altså inde i sit lysthus derovre sammen med sine oligarker. Og de tør ikke gakke noget som helst, når han er i nærheden. Hvis de siger et enkelt ord, så ryger de kraftedme ud af vinduerne. Og hvis han overhovedet kunne høre ham, den lille løsmutter derovre, jeg stod her i dag og svinede ham til, så kunne det nok være, at han sådan sendte nogle håndgangende mænd, der kunne finde på at kaste mig ud af Ivans vinduer. Og der kunne det altså være interessant at se mig spærret inde med hele kogeøen i det der vindue. Det kunne der, hvis ikke det var så dødsens alvorligt, mine damer her, så der kom en naturfilm ud af det. Og jeg sad i med hele kogeøen i klemmen i den der vindueskarm. Og hvis jeg faldt ud af det vindue, de her 1,5 meter, ville jeg så være rigtig heldig for stuefodrodsknoglen. Mine damer og herrer, heldigvis er der, og forhåbentlig ikke ret mange af dem, der kan høre, hvad vi siger. Verden er at lave. I gamle dage, der havde vi ham derovre til venstre, og så havde vi de onde kapitalister derovre, de ret troende den anden vej. Mine damer og herrer, sådan ser verden ikke helt ud mere. Vi har nemlig fået ham smadremanden derovre, han ligger til det yderste højre nu, og ham der Putin, ham kan man ikke rigtig placere, man kan jo ikke kalde ham venstre mere. Det er sådan mere over i Xi Jinping-segmentet derovre. Og så har vi altså Xi Jinpings legekammerat, det er ham, den lille sjove mand i det runde tøj med det sjove hår. Kim Il-un, ham kender vi godt, ikke sandt? Så man kan sige, de prøver ligesom at gøre sig inde på midterbanen, alle de der typer. Og når de så mødes, altså det der er meget sælsomt, hvis man ser på den realpolitiske samtale. Jeg ved ikke, hvor god tid de har, det har jeg ikke. Men altså, det der ligger i det er altså, at Trump, han holder meget af Putin. Og Putin holder meget af Xi Jinping. Og Xi Jinping holder meget af den lille mand i det runde tøj, Kim Il-un. Og Kim Il-un ser meget op til ham her, Trump. Det vil sige, det er sådan en slags rundkredspædagogik, vi arbejder med. Kan de se det? De mødes nemlig en gang imellem til sådan en slags rundkredspædagogik. Eller en slags, ligesom sådan en slags diktatornes juletræsfest, ikke sandt? Og så går de rundt om juletræet og synger, så går vi rundt om et diktatortræ, diktator, og når du strammer garnet, altså så går de rundt og hygger sig derude, sandt? Det er den realpolitiske virkelighed, vi arbejder i øjeblikket. Og ved du hvad, her i morges, inden jeg skulle herned, så tænker vi mig selv, jeg bliver nødt til at lave en smørbrødsseddel med det, der forener disse 4 typer. Og den har jeg et eller andet sted i mit møbel her. Den tager jeg lige frem, ikke sandt? Det var lige før, jeg blev bedt dem om at holde. Altså sødsikke en ærbak, de også har spændt på det. Altså, lad os lige se på, hvad der egentlig forener, og hvad der er fælles for juletræsbanden. Skal vi lige se det? Altså, de puster sig alle sammen op. De opruster, de lyver, de holder ikke internationale aftaler, de nægter at gå af, og så skider de på klimaet. Er der spørgsmål fra salen? Ja, men det er nogenlunde det sving, vi lægger, ikke sandt? Nu siger jeg skider på klimaet. Der skal vi måske lige sige, ret skal være ret. Kineserne er jo gået i gang med solceller og vindmøller og elbiler, og de er også gået i gang med det hele til det halve på Temu, ikke sandt? Men der er bare et lille arbejde ved det. De er nemlig derovre i Kina, de er antageligvis i gang med at aflive 10.000 mennesker om året. Og hvis vi skal gøre det håndgribeligt, kan vi jo sige, i runde tal, så bor der 40.000 mennesker på Bornholm. Det vil altså sige, hvad 4 ryger af med knoppen. 1, 2, 3, ups. 1, 2, 3, ups. Vi kan selv lige prøve der rundt, hvordan det virker, ikke sandt? Det er den reelle virkelighed, vi har med at gøre. Og der står vi så i en form for skruetvinge. Og når vi kigger i øst, nord, syd og vest, så ser det, undskyld sproget, kraftedme ikke for godt ud. Og det vil altså sige, at vi er heroppe og ligesom spærret inde i vores lokalområde, og der er det, vi bliver nødt til at gå foran og holde fast i vores demokratiske sindelag. Og der er heldigvis rigtig mange demokrater og rigtig mange demokratisk sindede, selvom vi har sådan nogle autokratiske, hvad kan man sige, prøvemedlemmer, sådan nogle som Orbán og andre afvigere. Men der er heldigvis i Europa nogen, der stadigvæk tror på demokrati, og det skal vi, mine damer og herrer, fanden brodere mig kæmpe for, det kommer ikke af sig selv. Og derfor har jeg tænkt på, jeg overvejede inden jeg kørte herop i dag, om jeg skulle springe ud som fredsdue. Men ved I hvad? Jeg har altså fået en tanke, jeg synes måske er en lille smule mere interessant. Og det er, at jeg vil springe ud som fredsflue. Fordi lige meget hvor stort
et møgdyr, undskyld sproget, der kunne ligge i et stykke sengetøj i en given lokalitet, et soveværelse, så kan en lille flue få det menneske til at blive drevet til vanvidets rand, hvis den bliver ved og ved og ved. Og der har jeg altså tænkt mig at være denne lille, irriterende flue, der piner og plager disse sjæle. Ja, tak. Jeg har taget min... Ja, tak. Spar for guds skyld på deres klapsalver til vi er færdige. Nu skal de bare se her. Altså, jeg har taget min Pocahontas-taske med her. Og nu ved jeg jo, Donald Trump, han er lidt til falds for fikse piger i fiksklingeri, ikke sandt? Det er han sådan set blevet dømt for. Så jeg tænker på at flyve over her eftermiddag og tage en kammeratlig samtale med den orange smadremand, selvbruner charmøren Trump. Og jeg vil starte med at tire ham med disse her. Nu skal vi bare se. Sådan her. Kan I se det? Altså, sådan et stykke pikantlingeri, det tror jeg nok kan drive den lille pungrotte ud af sendetøjet. Nå, var der spørgsmål fra salen? Det er der ikke. Nu skal vi se, og så kan vi altså tage en runde rundt til alle de andre. Og se engang, det jeg godt vil sige, det er, at der er en ting, jeg tænkte, da jeg skulle herover i dag. Hvordan kan vi se et lys i mørket? Og der er der et meget interessant tyrkisk ordsprog, der hedder: når en klovn flytter ind i et palads, bliver klovnen ikke konge, men paladset bliver til et cirkus. Jeg siger engang, jamen ved I hvad, det er jo en skræmmende tanke. Og hvis man ligesom går videre af det spor, så tænker jeg, at det næste logisk vis i den samtale må hedde, at når politikeren bliver en klovn, så må klovnen jo blive en politiker. Og se, en af de største ældgamle klovne vi har, sagde for absolut og nu 85 år siden, der holdt han en tale, som jeg vil holde for mig med et øjeblik i. Det er en kort tale. Det er hr. Charlie Chaplin, der opfører i sin forestilling, der hedder Diktatoren. Jeg ved, den havde premiere i Svaneke Bio 1940. Var der nogen til stede? Jeg kan se, at vi har målgruppen her. Og hvad med dem her? Eller var de ude at ryge? En sild? Nej, ja, men altså i hvert fald. Jeg kunne godt tænke mig lige at læse, hvordan at Charlie Chaplin skræmmende præcist for 85 år siden afspejler den tid, vi står i, fuldstændig spot on. Jeg har det i mit lille Pocahontas-taske her. Nu skal I se. Jeg har rullet en køkkenrulle for ikke at krøge den unødig mad. Jeg har også skubbet en under seletøjet her, under min rummelige C-skål. Men jeg tror, vi tager den ukrøgende version i dag. Nu skal I se. Tag det med ro derude, det er kun 34 af 4 ark. Altså, er vi klar dernede? Ja. Simon, skal vi lige skåle? Kan jeg låne deres øl? Jeg tager den anden side. Jeg tager den anden side, så vi ikke røver noget med gakkelakker eller noget, ikke? Simon, de har ikke haft overmål nede, vel? Nej, skal vi lige skåle? Skål derude! Du lille fyr, du er sgu dyr, du skal ud og vandre, du ved besked, du skal ned og hilse på de andre. Skål! Det er klart, de skulle lige sætte. Nu skal de høre her Charlie Chaplin i Diktatoren 1940. Livets vej kunne være rig og smuk, men vi er gået vild. Grådighed har forgiftet menneskets sjæl og har barrikaderet verden med had. Den har ladet os marchere lige ind i elendigheden med blodsudgydelser, tortur og lemlæstelser. Vi har udviklet fart, teknik og maskiner, der skaber overflod og efterlader os i nød. Vores viden har gjort os kyniske, hårde og ukærlige. Vi tænker for meget og føler for lidt. Soldater, lad være med at adlyde diktatorer. Disse umennesker foragter jer og gør jer til slaver, indtrætter jer, fodrer jer og behandler jer som kvæg, som kanonføde. Adlyd ikke disse unaturlige maskinmennesker med maskinhjerter. I er ikke maskiner. I er mennesker, der bærer kærligheden til jeres medmennesker i jeres hjerter. I hader ikke.
kun den uelskede og unaturlige hader. Vi har brug for medmenneskelighed, kærlighed og mildhed. Uden disse kvaliteter bliver livet grusomt, og alt vil være fortabt. Kæmp ikke for slaveri. Kæmp for frihed. Folket har magten til at gøre dette liv frit og smukt. Til at gøre dette liv til et vidunderligt eventyr. I demokratiets navn, lad os bruge denne magt. Lad os stå sammen og kæmpe for en fri verden, der fører til alle menneskers lykke. Bravo! Bravo, herr Charlie Chaplin. 85 år er der gået. Og ved I hvad, nu vil jeg tage tøjet af. Man skal ikke hænge med hovedet, når man står i lort til halsen. Nu vil jeg synge en lille sang for dem. Det skal de bare se. Og det er ikke Brødre Lavåbne Lyne. Nu skal de bare se. Er der bid? Hallo, Ivan, virker lortet? Ja, det skulle du gøre. Nu skal I se her, jeg tager lige og klæder op. Fikser og gas. Ja. Jeg er ikke forsanger i de knaldrøde raketter. Nu skal I se. Nu vil jeg synge en ældgammel signatursang, jeg har optrådt med siden slutningen af sidste årtusind. Nu skal I bare se her, kommer den. Jeg har tid til at vente. Ja. Kører vi? Ja. Kan vi høre dernede? Godt. Altid så vil jeg mindes denne eftermiddag 10. Ivans baghave 2025. Altid så vil jeg huske denne dans. Tåren i dit blik, smilet om din mund, om din mund. Ja, altid så vil jeg mindes denne stund, syng som alle sammen, den aller sidste dans, før vi går hjem, før solen og en ny dag bryder frem. Endnu er du mig nær, endnu er natten her, og yndig er den sidste vejs, før vi går et møde med din mund, før vi går hjem. Det ønsker jeg mig kun, før vi går hjem. En eftermiddag er forbi, for mit vedkommende i alle fald. Nu visker jeg godnat og kysser dig på gensyn, du. Jeg har aldrig følt himlen så nær som nu. Glædelig 1. maj, og tak for det. Jeg har fået en skridttæller af Bente Klarlund. Jeg er ikke helt klar over, hvor i skridtet sådan en skal sidde. Eller hvad er den skal tælle, men altså, det virker det. Ja, damer og herrer. En fortsat fornøjelig. Det var lige ved at blive hyggeligt kvart over. Tak for nu.